Hej, jeg hedder Kim Gottlieb Wood Nielsen, og jeg er den danske jagthornsblæser. Velkommen til episode nummer 4. Jeg håber, du går langsomt frem. Det tager nogle måneder for de fleste at lære tonerne, men det er meget vigtigt, som sagt, at få rene, klare toner, i stedet for at have så travlt, at du måske kan fremstamme, blæse nogle toner, men de lyder ikke særlig godt. Så det er bedre at bygge fundamentet op ordentligt. Så gå langsomt frem. I dag skal vi fokusere lidt mere på noget opvarmning. Jeg viser en øvelse, hvor jeg spiller C, G og C. Og så vil jeg så efterfølgende også sløjfe C, G og C. Det vil sige, at jeg forbinder de to toner med hinanden. Man ligesom flipper fra den ene tone op til den næste. Og det er også noget, du kan se i nodehæfter med en bue, der forbinder to noder. C, G og C. Ja, jeg håber, du kunne høre, at den sidste sæt her, der sløjfede jeg C, G og C. På samme måde kan du så også måske tvinge dig lidt fremad til at få den fjerde tone med. Det er et E. C, G, C, E. Ved måske at presse lidt læberne sammen, give lidt mere luft og flip fra C, G, C. Fra C'et op til det næste E. Prøv lige en gang. Det kan være en måde at få de øvre toner frem på dit jagthorn. God fornøjelse!